Mm. Bia, prøv nu at kigge derfra. Kom nu, Eko. Bia, den tæller ikke som vellykket. Jeg skal have din med herfra. Mm. Du står bag den lille, Eko. Det er jo der banen går. Den var også god. Eko, det er Tobias, du skal ramme. Nej, den var ikke så god. Den var også ude. Godt, Eko.